Hej, jeg hedder Henrik, og jeg er 13 gange danmarksmester i fægtning. Fægtning er lige for alle, uanset køn, højde eller alder. Succesport er Danmarks ældste og mest professionelle fægteevent. Vi har blandt andet vundet prisen for Københavns bedste underholdning for voksne. Fægtning egner sig især til polterappen, firma-events, teambuilding. Vores fægteevents indeholder introduktion til fægtning og våbne, forståelse af det mentale og fysiske spil, vigtig opvarmning og udstrækning, fægtningens grundtrin, benarbejde, forsvar og angreb, iklædning af sikkerhedsudstyr, gennemgang af reglerne, sikkerhed og elektronisk markering, konkurrence i fægtning mellem alle deltagere, vinderen findes, og så har vi endda en ansvarsforsikring. Kontakt os for at booke en tid. Fægtning er skak med 180 km/t.